Nå, undskyld på dem. Så rammer vi 30.000, sgu. Der er vi der. Bum. Ja, det kan godt lige få en lille signing klaffer. Ja, men det er nærmest ubegribeligt stort, så jeg tror ikke, at det næsten bliver overgået vores vildeste fantasier. Ikke at man burde blive overrasket over Brøndbys fans, fordi de er vant til at overraske os positivt, men det her, det er fantastisk. Dejligt. Gode tanker, det giver. Altså, vi er jo glade. Der er mange følelser på spil lige nu. Fordi vi alle sammen har det svært, men så at se sådan en kærlighed til en klub i Danmark og den opbakning, det bringer virkelig nogle følelser frem i os, og vi er utroligt stolte af at være en del af det her. Det skal jeg være ærlig at sige. Vi har jo oplevet bluser, der er blevet taget godt imod. Vi har jo solgt 4.000 landsholdstrøjer, og vi sælger jo mange klubber, udlandske klubber, vi sælger mange trøjer til, så selvfølgelig har vi oplevet at sælge, kan man sige, store antal af bluser. Men ikke på så kort tid, det har vi jo aldrig oplevet. Jeg tror ikke, der er nogen, der havde, som jeg sagde før, jeg tror ikke, nogen havde regnet med det her. At det skulle være så vilde tal, vi kom op på. Og det synes jeg godt, at man kan være stolt af. Alle, der har en eller anden del i Brøndby. Hjerte møder hjerne, altså forretning opstår, når folk er mest passionerede omkring det. Og det her er jo det mest glimrende eksempel på, hvilken kraft der er i blandt Brøndbys fans, altså det fællesskab. At man kan mobilisere sådan et salg på 3 uger, sender også et signal til partner og måske også en hovedsponsor. Det er fedt, altså det er sådan, det er ægte på en eller anden måde, at der ligesom er en krise, og det er tit der, hvor man finder ud af, hvem der er de rigtige venner, og hvem der ikke er i ens liv. Og det kan man også sige her i Brøndby, at under en krise, jamen, så finder man ud af, hvad der er en rigtig fodboldklub, og ja, lad os bare holde den på vores egen banehalvdel, at vi i hvert fald er en rigtig fodboldklub og et kæmpe fællesskab. Jamen, det er jo historisk, og Brøndby har en kæmpe historie, som jeg ikke engang kan ordentligt. Men så længe der er noget, der er historisk i Brøndby, så er det kæmpe stort. Og det tror jeg, det er noget, som vi nok ikke er klar over lige nu, men det er noget, som vi kan huske i mange år fremad. Også om 10 år, dengang der var den her krise, vi ikke måtte komme på stadion. Men så at vi købte de her store rekorder og købte over 30.000 aldrig alene trøjer. Og så er det også bare aldrig alene. Jeg synes det er smukt for at være den dag, der får lov til at komme tilskuer ind på Brøndby Stadion. Kunne jeg også godt forestille mig, at der blev udsolgt, og jeg kunne også godt forestille mig, at der var rigtig mange, der troppede op i aldrig alene, tror jeg. Det er fint, det er flot, og jeg ved, der er fiskere inklusive, og jeg ved, der er andre i truppen, der også har købt en. Så nu får vi lov til at spille en kamp i dem, og der spiller vi nok alle sammen i en trøje, som vi også har investeret i, så det er fint.